Bakke. Ja, bakke. Bakke. I er dygtige. Bakke. Kom, ja, kom. Ja, bakke. Ja, bakke. Kom her. Bakke. Dygtig. Dygtig. Det var godt. Så dygtig. Kom der. Kom der. Kom. Kom så. Kom. Bakke. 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 Ja, bakke. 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 Kom. Kom så. Kom. Bakke. Bakke. Kom. Kom så. Bakke. Kom så. Kom så. Kom så. Bakke. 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 Kom så. Bakke. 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 Ja, det var godt. Så dygtig. Det var godt. Så dygtig.